Til dels er der psykologien bag aktiemarkedet, hvori at der opstår massepanik, signaler om mistillid, det breder sig, og det afspejler sig selvfølgelig også i medierne. Når man generelt kigger på aktiemarkedet, går det selvfølgelig op og ned, som i høj- og lavkonjunktur. Men der er en ting, vi skal vide mærke til. Det er, at der har været nogle forskellige monetære systemer i verden, som egentlig har haft en stor effekt på den overordnede økonomi. Det er vigtigt at fremhæve Federal Reserve, fordi at de står bag udprintningen af valutaen dollar, som egentlig styrer det meste af markedet i verden. At de har nogle private aktører, som tjener på den her forretning. Men vi er nødt til at se nogle politiske begivenheder som en katalysator for de økonomiske begivenheder også. Og spørgsmålet er, hvorvidt flygtningekrisen i Europa den egentlig kommer til at ramme verdensøkonomien. Spille spørgsmålet, jamen, hvorfor er den her krise opstået til at starte med? Hvem giver brændsel til ISIS? Hvem har oprettet ISIS? Der er delte vande. Hvorfor gik man ind i Irak til at starte med, når man ikke fandt nogen masseødelæggelsesvåben? Jamen, Saddam han var slem. Jamen, hvem satte Saddam til magten til at starte med? Hvem støttede Saddam under Iran-Irak-krigen i 1989? Der er en masse geopolitiske interesser i området. Det handler meget om olien og styring af oliefelterne, men det handler til dels også om, at der er nogle parter, der er interesseret i en destabilisering af regionerne, fordi at det kommer dem til fordel. Og i den her sammenhæng, der er vi nødt til at tænke på, at mainstream medier ofte ikke vil forklare disse perspektiver til dybden. På en etablering af et mere stabilt system, også meget mere fokus på klima- og miljøforandringer, som er egentlig nødvendigt, og alternativer, fordi at olien slipper jo op, estimeret slipper op om 40, 45, 50 år.